Denne video er lavet i samarbejde, betalt og sponsoreret af Raid Shadow Legends. Lad os så komme i gang. Hvor står vi henne, Shadis? Vi står lige nu på et kæmpe stadion, David. Kæmpe fodboldstadion. Prøv lige at se her, og det har vi altså for os selv nu i 24 timer. Men Shadis, vi skal jo ikke bare være os to. Hvem kommer så, David? Der kommer Fynborg, og der kommer Moller. Og de kommer altså senere. Men lige nu, så er klokken altså 11:59, som I kan se her. Og lige så snart klokken er 12, så starter de 24 timer. Men Shadis, det er ikke kun et fodboldstadion, jo. De har badeland, 7 indendørs haller, 4 udendørs fodboldbaner, paddle, tennis, tennis, badminton, bowling, minigolf, svømmehal, sauna, spa, wellness, fitness og 3 køkkener, restaurant og meget mere. Der er så meget mere ved det her fodboldstadion, som er nede under i alle mulige... Altså hernede, David? Ja, nedenunder, hvor vi står. Jeg glæder mig til at se det. Det glæder jeg mig simpelthen også til. Så lad os egentlig bare komme ud og udforske. Vi er altså kommet ned til selve stadionet, og jeg har lige klædt om. Prøv lige at se her. Jeg har fodboldoutfittet på, ikke? Du kunne godt lige have sagt til mig, jo. Ja, men ved du hvad, vi pranker lige alle på Instagram, tænker jeg. Fordi der er nemlig lige her, det her, hvor alle normale spillere, de laver walkout, når de skal ud og spille fodbold til nogle officielle kampe. Så jeg laver lige hurtigt en walkout til Instagram, så vi kan se, hvad folk de siger. 2 sekunder. Jeg spiller mig bare. Så har man taget Instagram-billedet. Hop ind og følg mig. Det står lige her på skærmen. Også følg mig. Okay, man kan også følge Shadis. Følg mig. Det står her. Nej. Jo, det står lige her. Nej, Shadis. Nu skal vi spille fodbold. Jeg tværer dig ud. Nej, du gør ikke. Jo. Så kom, Shadis. Hvad kan du? 3, 2. Se, hvem der er kommet. Nej, Moller, er du god til fodbold? Nej. Tag et skud. Ja, du skal score. Hernede. Du skal gøre det, ellers så skal du hjem igen. Hvordan gjorde du det? Det ved jeg ikke. Nå okay, jeg kaster den lige tilbage til dig. Stop. Inden vi lige går videre i den her video, så er der altså lige noget, jeg også kan fortælle jer. Det stadion, som vi står i lige nu, det er altså det samme stadion, som der bliver spillet en charity match i den 5. august, hvor jeg altså også spiller med i. Det bliver styret af Prodigy og hele teamet bag, og det bliver et kæmpe event. Der er plads til 6.000 tilskuere. En billet koster altså kun 50 kroner, venner, så hvis man gerne vil støtte det her charity event, se mig spille fodbold også. Og bare være med til at se. Jeg tror, der kommer 20-30 forskellige YouTubere, hvis ikke flere. Jeg linker til billetsalget af det her event her, så hop ned og tjek det ud i hvert fald. Det er kun 50 kroner, og det kunne være så fedt at se så mange af jer som muligt. Nu skal vi videre. Shadis? David? Hvad er det, du har taget med? Det er freeskates, David. Freeskates? Hvad er det for noget? Det er sådan nogle ting, der kun sælges i USA, og så har de fået noget i Europa, faktisk. Men det er sådan noget, der er virkelig, virkelig svært at stå på. Prøv lige at vise, om du kan stå på dem. Jeg kan godt stå lidt på dem. Jeg har øvet mig en uge, David. Okay. Det ser altså sygt nok ud, det der. Er det ikke svært? Jo. Moller, så er det din tur. Inden Moller lige prøver, så vil jeg lige sige, at Guldborg han er på vej. Han er her med et kvarter. Og vi er altså ikke uden for pakken lige nu, fordi at porten den er deroppe. Så vi er altså indenfor. I kan se her. Vi er inden for stadionområdet. Bare roligt. First try, er vi klar? Oi. Hvorfor kan han finde ud af det? Oi. Hey. Oi. Han er allerede bedre end mig jo. Oi. Moller! Hvordan synes du, det gik? Jeg har det godt. Se, hvem der er kommet. Men vi er alle sammen samlet nu, simpelthen, og mig og Shadis skal være her 24 timer, de andre de tager hjem. Men ikke nu, for vi skal lege. Vi skal ud på opdagelse. Skal vi finde noget mad? Vi skal finde noget mad, og vi skal ud på en opdagelse. Men inden vi lige gør det, så er der altså lige noget, jeg skal fortælle. Og det kan I simpelthen lige høre lige her. Inden vi lige går videre, vil jeg lige sige en kæmpe stor tak til Raid Shadow Legends. De er altså årsag til, at jeg kan lave sådan nogle her vilde videoer, som vi laver den dag i dag. Thank you. Hvis du ikke kender Raid Shadow Legends, eller AKA, hvis du har levet under en sten hele dit liv, så er det altså en af de største mobil RGB-spil i hele verden. Ja, faktisk er der over 400 millioner spillere i hele verden. I spillet kan man få de vildeste champions, opleve intens PvE og PvP-gameplay, og gøre sine champions virkelig gode med taktiske opgraderingssystemer. Det er virkelig sjovt, når først man kommer i gang. Forresten, kan du se den QR-kode, der er oppe i hjørnet lige nu? Skynd dig at scanne den og download spillet. Man får altså gratis ting, som jeg viser lige om lidt. Hvis gratis ting i spillet, det
det ikke er nok årsag til at downloade spillet for jer, så giver jeg altså lige tre gode grunde til at downloade spillet. Nummer 1. Spillet er virkelig, virkelig godt lavet. Altså, der er så god grafik, og det er fuldstændig sindssygt i forhold til, at det er et mobilspil. Nummer 2. Raid er et spil, som man kan spille i mange år, og stadigvæk efter det finde nye funktioner og ting, som man kan lave i spillet, som man ikke vidste fandtes i forvejen. Det er et kæmpestort spil. For eksempel så findes der over 700 champions og 12 forskellige dungeons med hver deres boss. Og nummer 3. Raid er et spil, hvor man virkelig kan fordybe sig i opgraderinger til sine champions og bare gøre dem bedre og bedre og stærkere og stærkere. Det er virkelig fedt. Hvis de her grunde altså ikke er nok til, at du gider downloade spillet, så ved jeg ikke, hvad er. Det er et virkelig sjovt spil, så det kan 100% anbefales. Så hvad venter du på? Download spillet helt gratis med enten QR-koden eller linket i beskrivelsen, og så vil du altså få den episke heltinde Talia sammen med 200.000 sølvmønter, 4 energiopladere, 1 episk færdighedsbog og 1 dags 100% XP booster. Det er altså en rimelig fed starterpack. Tjek det i hvert fald ud, og nu videre i videoen. Vi er nede i en hemmelig gang. Hvor er I hen? Oj, der er lige motion, så kan man lige cykle lige inden man skal ud og... Det er sådan en fuld fart mod modstrejning, så det er fremstændigt. Det går stærkt til! Overhaler vingen! Hvordan føles det at vinde? Det føles rigtig godt. Jeg har øvet mig. Jeg holder mikrofonen, det var ikke nok. Det var ikke nok til det. Nej. Det er længere. David, jeg har ikke lyst til det der. Jamen, jeg tror, vi skal videre og se det. Tror du ikke det? Det tror jeg er en god idé. Ja, det tror jeg også. Sådan der, lad os komme videre, ikke? Men David? Ja? Burde vi egentlig ikke få dem med? Skal vi have dem med? Jeg tror, vi skal have dem med. Ja, det kan godt være, vi lige skal have dem med. Lad os bare tage dem med, så. Det... Hvad foregår der her? Hvad laver I? Nu er vi på vej ud og udforske. Svømmehal. Det er rigtigt. Der er nemlig badeland, og det skal vi altså i senere. Så har vi fået mad. Ikke sættes. Jo, David. Jeg har fået nachos her. Jeg har fået burger. Ja, og nachos der, burger der. Og hvad har du fået? Tunsalat. Tunsalat. Tunsalat sandwich. Ja, det er mega lækkert. Vi har fået frokost. Klokken er 15. Nu spiser vi lige. Vi har nu været ude og spille fodbold i ikke en time eller sådan noget, og vi skal simpelthen ud og spille paddeltennis nu, så vi har lejet nogle bat, vi har lejet en bane. Det var hårdt. Det var hårdt at spille fodbold. Og ja, Moller han skal til hjemme. Jeg skal tidligt op i morgen. Ja, Moller skal tidligt op, så han skal svære hjemme. Han kommer ikke med i badeland. Vi ses, Moller. Tak for nu. Så vi kommer over til paddelbanen. Kan du finde ud af det? Jeg kan sgu godt finde ud af paddel. Nå. Det må komme an på en prøve. Hvad med dig, Shadis? Hvad? Det var tæt på. Kan du finde ud af det, Shadis? Jeg har aldrig prøvet det før, David. Du har aldrig prøvet det før. Så må vi se, om du er god. Jeg har så også lige så kun spillet det et par gange. Hvad? Hvordan gør man hvad? Bare forestil dig. Hvis Glenn han står dernede, ikke op? Kom sådan her. Og se bare. Nå, så gør vi det. Nu skal vi prøve at se, hvem der er bedst. David og mig, vi vandt i dag. Nå, så blev vi færdige med at spille, hva'? Og den bedste spiller, det var... Shadis. Virkelig. Men han kæmpede. Det gjorde han. Vi skal op nu, så skal vi klæde om, fordi vi skal i badeland. Men ellers først skal vi altså lige have noget at drikke. Vi må lige... Hvor er vi taget hen? I badeland! Er det modelskud? Vi er simpelthen taget i badeland. Ja. Der er både rutsjebane, masse vandland. Og så er der altså også en svømmehal inde ved siden af, på den anden side med vipper. Og jeg ved ikke hvad, nu hopper det i. Det skulle vist være 31 grader, det her vand. Hvorfor gemmer jeg den? Shadis, han tager altså vandrutsjebanen nu, og han burde komme her lige om lidt, så vi venter på ham. Er vi klar? Er han på vej? Han kommer der! Hey! Var det sjovt, Shadis? Ja. Vi henter et GoPro lige om lidt, så der kommer vi også til at kunne se, hvordan de her vandrutsjebaner de er. De her, de får rutsjebanen til at gå meget hurtigt. Ja. Gør de? Så dem skal vi fem prøve nu. Den prøver vi. Og det går hurtigt! Du fløj hurtigt! Er vi klar til Gullet? Er på vej? Han kommer der! Gullet han mistede badebukserne. Nu hopper vi over på GoPro. Nå, Shadis, nu skal vi altså op og prøve den store rutsje. Ikke Shadis, du rutsjer ikke så hurtigt. Man rutsjer hurtigere med dem her. Men nu skal vi altså op og prøve det. Shadis, hvad er klokken egentlig? Jeg ved ikke, hvad klokken er i dag, men jeg har ikke min telefon med. Den er 20, tror jeg. Der står også 20 dernede, David. Nå ja, klokken er 20. David, skal jeg starte med lige at køre, fordi jeg er langsom? Ja, det tænker jeg. Du starter. Jeg har stadig en badebukser på.
Snydt. Øj, Sjælis er på vej. Jeg vil lige hurtigt påpege det her, det må man ikke. Nej, det må man slet ikke. Vi har nu været lidt tid her i badelandet, og det har virkelig, virkelig været sjovt. Men nu skal vi altså ind til vipperne. Klokken er lidt over 8, og vi er klar til vipper. Lad os se, om vi kan lave nogle vilde tricks. Dokumentar om. Om dig? Ja. Det her, dokumentar det er, om guldet? Det her det er dokumentar om drengen, der døde for 3 meter ved dem. Okay, kom med den. Ja. Tror du, det her det kommer til at gå godt? Ja, nej. Han gør det nu. Åh. Ja. Bare være clean baglæns. Åh. Det er så sygt ud. Kan I gøre det, som guldet lige gjorde? Gå ned og skriv det i kommentarfeltet. Jeg vil ikke kunne gøre det. Kan du gribe? Ja. Hej. Du er nu skal lave en sjov leje. Ved du, hvad den hedder? Ja. Den hedder Helt. Gulle, hvad har du lige gjort? Jamen, jeg troede bare GoPro for den der nye funktion, der hedder Fly Function. Og ja. GoPro ligger nede på bunden af vandet. Ej, så er det godt, vi har en valg med. Var det dybt? Ja, det er bare ret dybt. Herover, er den okay? Ja, den filmer stadig. Ah, det var fint. Nej, jeg har slet ikke fået den der flyvefunktion på. Gulle! Gulle! Det virker ikke! Nej! Hvorfor er Gulle med i dag? Han har kastet mit GoPro ned på bunden af havet. Eller det er på havet. Hvad snakker om? Jeg har fanget noget! Yes! Du fik den! Ja, det skulle ikke fik. Gulle! Det var nu held. For jeg vandt, jeg glatte hænder. Chalice, hvad skal vi nu? Vi skal ud og løbe på den der del. Vi skal se, hvem der kan komme længst. Og hvad sker der med den, der kommer længst? De får 2 millioner kroner af dem. Nej, Chalice! 200 kroner! Hvis det bliver mig, så er det mig selv, der beholder pengene. Let's begin. Ja. Han nåede til nummer 5. Så er det Shadys tur. Lad os se, om du kan komme videre til nummer 5. Man skal have begge ben på. Åh! 2, 3, 4, 5, 6. Ej, det er nederen. Hvor er han vild! Åh, Glenn er på den. Hvis det er, at jeg ikke kan nå den hele igennem, så har Shadys vundet 200 kroner. Du skal komme hele vejen. Altså, er den virkelig glat? Nej. Jo, måske okay, lidt mod den nu. Ja, okay. Det var begynderheld det der fra Shadys, men han har vundet 200 kroner, så vi skal vel mobile pay ham. Shady, han har fået nyt nummer, der minder rigtig meget om mit, faktisk. Har han? Shadys vil lige bevise, at han stadigvæk kan. Kan han gøre det? Prøv lige, jeg synes bare ikke, det er fair, når man har øvet hjemmefra. Han har Shady, så meget... Shady, han har sådan en der i haven. Han står også på sådan nogle waveboards og sådan noget. Ja, i haven. Så er der sauna. Det er alt for varmt, det er jo. Ja, det er virkelig varmt. Skal vi have dem med ud? Ja, vi skal have dem med ud. Jeg tror, vi skal have dem med. Drengen, kommer I? Hvad laver I? Hva? Skal I ikke med ud? Vi klapper bare mere. Vi klapper. Jeg tror bare, vi går, Shadys. Nå. Vi har fået tøj på igen. Ja. Jeg ved godt, I ærger lidt, men altså, nu skal vi tage hjemme. Ja, I skal tage med. Klokken er lidt over 10. Hvorfor har jeg slet ikke opdaget klokken? Men det kan selvfølgelig godt se, det vil være mørkt udenfor. Ja, det er det faktisk. Yeah. David? Hvad? Vi skal udenfor i nat. Natterende ligesom på efterskoler. Mm-hmm. Vi skal lave natteekspedition. Der er simpelthen, hvad var det der var? Det var en klatrelegeplads, ja, hvor der var plads til 300 børn oppe i klatter. Oppe i et net. Oppe i et net på samme tid, så det er kæmpe. Og prøv lige at overveje at svinge net ud og fange 300 børn. Og det gør vi altså, når det er bælragende mørkt, Dabo. Ja, det bliver om natten, så det skal glæde til. Det kommer senere i videoen, der skal vi altså op på en kæmpe klatter. Og fange 300 børn. Hej hej, vi ses. Så er det bare dig og mig, Shadys. Nu skal vi have Volt. Okay venner, vi er altså lige bestilt for Volt, så der skulle meget gerne komme noget lige om lidt, forhåbentlig. Der står, der går 20 minutter, McDonald's er åbenbart super hurtigt, selv her klokken 10:30 om aftenen. Det er altså skud ud. Shadys, jeg spotter noget ude ved døren. David, det er kommet. Det virkede. Yes.
Og de der kommer indenfor. Altså, vi har en låge derude. Ja, der er port. Og vi bad dem om at komme ind og stille den ved den indgang, hvor der stod VIP-lounge. Det har de gjort. Ja. De stillede lige under VIP. Og man kan altså kun åbne indenfra. Så ja, de kunne heller ikke komme ind med det. Nej, de kunne ikke komme ind. Og vi skal lige passe på, at det ikke lukker derude. Det virkede. Og ja, vi skal lige være hurtige. Okay. Det er seriøst luksus. Øj, seriøst. Lad os se, hvad vi har bestilt. Mac'en test. Hvad har vi fået? En, hvad hedder den overhovedet? Det var en eller anden special home. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Homestyle med noget chicken. Hvis I har set med hertil, hvad skal man så gøre, Sjælis? Så skal man gå ned og like og subscribe. Ja, med det samme, skynd jer at subscribe. Det er rigtig og vigtigt. Og David. Hvad? Man skal følge os på Spotify. Man skal følge os på Spotify. Vi lægger altså musik ud på Spotify. Vi har lige lagt en ny sang ud på Sjælis Spotify, som jeg er featuring på. Og der kommer nyt musik i fremtiden. Der kommer måske det. Også noget musik her på David Jer-kanalen. Glæder jer. Men nu skal vi spise noget aftensmad. Det skal vi. Sjælis. Kunne vi lige fortælle, hvad vi lige har oplevet? Vi gik rundt ned i kældergangene, og der var lyde overalt. Det lød som om, der var nogen i hallerne, men der var helt mørkt. Det lød som om, at der var fodspor og døre, der åbnede. Og nøgler, der... Ja, der var søgt en nøgle. Og vi har optaget det hele, men det er noget, vi ikke helt ved, om vi skal udgive. Hvis I gerne vil have, at vi udgiver optagelserne fra det, så smid den her video 10.000 likes. Så kommer det altså ud på TikTok højst sandsynligt. Ej, det var så uhyggeligt. Men vi skal afsted nu, David. Det er Sjælis og David på eventyr. Kan vi lige få sådan en theme song, Mads? Sjælis og David på eventyr. Vi skal ud på eventyr, og klokken er, som I kan se, 1:30. Det skal også lige siges, at det her det er altså en del af fodboldstadiet. Det hele det er ejet af dem, der ejer fodboldstadiet. Og det er sådan en del af grunden. Der er en legeplads langt hernede af, så vi skal bare ned ad den her sti her. Det er stadigvæk inde på grunden. Det er deres park også. Sjælis, det her det kommer til at være ligesom da vi var, eller da jeg var 24 timer ude i en skov. David, det her det er så fedt. Ja, du aner ikke hvor hype jeg er for det. Jeg elsker sådan noget her. Mener du det? Jeg har skruet helt op på lys. Jeg vender mig aldrig til sådan noget her. Jeg kan ikke lide det. Sjælis, vi er ankommet til legeparken. Det tog kun et kvarter at gå herned. Altså det her det er et kæmpe sted jo. Prøv lige at se det der. Det er en stor legepark, David. Det er en kæmpe legepark det her. Skal vi op og klatre, David? Ja, Sjælis, det skal vi. Altså det er lidt nøjere end det her, er det ikke det? Klokken 1 om natten. Vi skal altså finde det der kæmpe net. Ved I hvor der skulle være sådan et stort net? Siger du med mig? Ved I hvor der skulle være sådan et stort net? Undskyld. Nå, Sjælis, vi mødte lige nogen, men nu er vi altså på vej tilbage igen til fodboldstadion. Ja, yeah. De sad dernede og hyggede sig på legepladsen, og så spillede vi. Nej, vi spillede ikke. Vi sådan kørte på den der. Jeg kan ikke se hvor. Det var hyggeligt nok. Nu smutter vi altså tilbage. Sjælis. Sjælis. Hvad er klokken? Den er 2:28, David. What? Vi har lavet så meget. Vi er sindssygt trætte, og nu vil vi krybe til køj. Så ja, vi har været rigtig aktive, så det er godt på kalorietælleren. Det føles godt, når man skal sove, David. Det gør det i hvert fald. Men vi vil i hvert fald krybe til køj, og så ses vi altså i morgen tidlig. Godmorgen, Sjælis. Godmorgen, David. Er du træt? Ja, jeg er så forfærdelig. Vi kommer altså også lidt sent i sengen. Jeg tror lige, vi vågner. Sjælis, hvad er klokken ved at være blevet? Jeg tror, der er en halv time tilbage, David. En halv time? Ja. Så klokken er 11:30? Jeg tror, klokken er 11:30 lige nu. Lad os lige få bevis på det. Klokken er... Den er 11:38. Om 22 minutter, så har vi været her i 24 timer, Sjælis. Hvordan har det været? Det har været sjovt. Ja, ikke? Virkelig sjovt. Jo. Ja, og nu skal vi egentlig bare have pakket sammen derinde, tror jeg. Sjælis, der er 2 minutter til, at klokken er 12. Vi bærer simpelthen lige de første ting ud her, så skal vi lige have hentet resten bagefter. Men når vi træder ud af den her port her, så er de 24 timer gået. Sjælis, klokken er 12. Åh, vi er frie. Åh, men altså. Det her har været den hårdeste challenge i hele mit liv. Det har været den fysisk hårdeste, men det er fordi, vi har været så aktive. Det har været helt vanvittigt jo. Vi har spillet paddle, vi har været i badeland, vi har spillet fodbold, og vi har løbet rundt, og vi har været nede ved legepladsen, jeg ved ikke hvad. Men nu skal vi altså over til. Tada, min nye bil. Den har jeg slet ikke set her på longform, men I har set den på shorts videoerne. Ja, super fed bil. Rate den lige i kommentarfeltet. David, det her er tungt. Ja, jeg ved det godt. Vi skal have det ind i bilen. Men vi vil i hvert fald sige tusind tak, fordi I har set med på den her 24 timer på et fodboldstadion. Hvis I godt kunne lide den, og hvis I gerne vil se flere 24 timers videoer i fremtiden, så smid gerne et kæmpe like på videoen. Og skynd jer ned og subscribe, hvis I er nye. Vi lige rundet 106.000 subscribers. Er I klar over, hvor hurtigt det går lige i øjeblikket? Husk by the way lige at tjekke Raid Shadow Legends ud. Husk, der er en QR-kode, og så er der et link i beskrivelsen. Og man får altså en gratis starter pack, så det er 100% worth it. Tjek det ud, og vi ses i næste video. Hey! Det her klip skal ikke med. Og du skal heller ikke tage min lyd med.